hyggeligt. Og jeg håber, vi ser mange år fremover. Og vi vil meget gerne have, at det her draft kører videre. Og allerede nu er der skrevet 10 eller 15 mere ind end sidste år. Så vi skal have det her draft til at køre, for jeg synes, det er skide hyggeligt. Og det er godt, at der er en masse danskere, og vi ligger og bøvler lidt med, at idéfølgelserne vil være lidt større end jer, men det må vi selv ligge og bøvle med derovre. Men ja. I må komme med nogle tilbagemeldinger, og I må komme med, hvad I synes, der er godt og ikke godt, og men vi er i hvert fald glade for, at der er så mange, der kommer. Og jeg synes, vi alle sammen, inden Højbjerg får den her, så giver vi dem lige en stor hånd, og så skal de have noget fløjt, og de skal have hele badulen. Kom så! Og vi siger tak for motorsyre, og nu skal vi bare feste. Og husk, at man behøver ikke at drikke sig siv for at have det sjovt.